Ay, me tipida, ay, no. Ay, ay, qué divino, ¿no? Vi lige kan mit lam.
Buddha og Hannibal. Det giver den lige her. Kan man lige blive sat på plads af mor? Hej Aline, du må da ikke tæve din bror sådan. Jeg synes håber dem lidt. Det her lige er Hubert, der slås. Og Hallie, hun er øverst. Den lille bisse. Jeg skal altså til svømning. Kan I så komme ind? Hvad?
Hvad er det sidste her? Hvad er det sidste her?